Prøv at høre, det er vigtigt at have en god familie, og det kan jeg forstå, at funktionæren har. Jeg har sat mig i min egen familie. Det er bare lige for lige at delagtiggøre noget med jer. Jeg har glædet mig til at dele med jer, fordi jeg har fundet ud af, at jeg er lidt etnisk. Jeg har studeret mit stamtræ, det er sådan meget betydende at gøre, så jeg har fundet ud af, at jeg er lidt etnisk. Og det har jeg glædet mig til at dele med jer, for det er jeg ret stolt af. Det viser sig faktisk, at jeg er halvt dansk fra min mor, og halvt italiensk efter en god ven af min far. Bare så ligesom er opdateret. Det er rart at være international. Det er dejligt at være stand-up-komiker. Man kommer rundt i spændende sammenhæng, for eksempel denne. Og det er sjovt at se, hvordan byer i Danmark lancerer sig selv. Jeg er jo tit rundt omkring i Danmark. Jeg har lige været i Næstved. Når man kører ind i Næstved, så er der et stort skilt, hvorpå der står: velkommen til Næstved! Byen med de gode parkeringspladser. Wow! Det er lige før man har lyst til at køre ned og parkere i Næstved. Bare for at prøve det sus, det er at parkere i Næstved. Men så er der en lille by, en anden Esbjerg, Billum. Den by har efter min mening det mest geniale slogan overhovedet. Der står simpelthen bare: hvis du bor i Billum, ja, så er du hjemme nu. Det synes jeg er genialt. Det er meget jysk, ikke? Ordknap, men præcist. Og det holder jeg meget af. Jeg holder meget af at rejse rundt i Danmark, det gør jeg også om sommeren. Jeg er ikke så træt med at være turist alle mulige andre steder. Jeg holder meget af at rejse rundt i mit eget land her. Jeg er slet træt af, når folk skal ud og rejse efterhånden, ikke? Så skal det være så vildt som overhovedet muligt, ikke? Det skal være sådan nogle adventure-rejser, ikke? Det kan næsten ikke blive vildt nok, vel? I kender de der typer. Ja, i år! Jeg vil gerne hen et sted, ingen andre har været før. Nå, skulle du prøve at gøre rent under min sofa, du? Så skal jeg give dig adventure lige der, du. Men Claus, jeg var oppe og se det gavebord. Jeg synes, du har fået gode, modne gaver. Jeg er sådan lidt så... Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg kom lidt op i alderen. Altså, jeg kan se, du har ikke fået nogen wellness-produkter. Det skal du være glad for. Hvad sker der for den her wellness-bølge, der er skyllet ind over os? Den må godt tage af nu, altså. Den må godt standse. Sidst jeg havde fødselsdag, jeg fik sådan en hudcreme rørt op med avocado. Det vil jeg ikke have. Det er mine øjne dip. Og det skal jeg altså ikke have i ansigtet. Det er jo gået fuldstændig over gevind, ikke? Sportshysteriet vil ingen ende tage.